Airdrop music. Lad mig fortælle dig, hvorfor jeg trak stikket dengang. Jeg tror ikke, jeg var parat til det, men du kan se det i mine øjne, nu jeg er klar til det. 200 i timen over startfeltet, og det går skyld ligesom Schumacher. Jeg er helt varm som nogle klærjakker. Se mig steppe cake ligesom Steinbacher. Ay, jeg er iced out ligesom Mojaffa. Så det er klart, at din dame slider i min DM er klar på en all-nighter. Hun er ikke til at slukke som en stormlighter. Jeg overstregen som en highlighter. Og jeg er tilbage for at blive ved. Lidt sent, men nu skete det. Jeg tager et skridt og så et til. Gør det for at vise dem, jeg mente det.